er ved her hvor det nye spor, den nye omlægning skal gå. Vi har broen dernede ved det område, der skal blive oversvømmet. Vi har spor, der skal renoveres her. Vi kan starte med at køre lidt af det. Se hvor meget mudder der er kommet. Så kommer vi til svinget op mod højre over, at vi kan se, at det oprindelige spor er fyldt op med vand, og jorden op mod træet er gravet væk, at folk har kørt længere og længere op mod træet. Vi skal prøve at forhindre, at vi får gravet træet helt fri af sine rødder, og så få udbedret det her store hul, og undgå at folk de kører udenom. Godt man har en båd med. Kommer vi faktisk pænt opad. Terrænet ligger faktisk rimelig okay op. Der er nogle små huller, skal drænes, og her har vi et lille reservoir. Der skal nok fyldes noget jord i. Der er ikke rigtig nogle steder, der kan graves dræn hen, fordi det ligger lidt nede. Det skal muligvis fyldes lidt på. Hvis man kigger ned til venstre, så kan se, at der faktisk er langt ned. Det er muligt at kunne dræne vand af længere væk. Kommer vi længere op til det mest smadrede stykke, der er på det her stykke spor. Vi kan se, hvor bredt sporet er, og hvor mange huller, der er fyldt op med vand. Ude til venstre, rigtig langt ned. Stor mulighed for at dræne. Her i højre side er der en lille smule terræn op, hvor man kan køre. Det kan være fint at udbedre stykket, så det bliver her, vi kører. Her kan I se, at folk har lagt træstykker ud. Kan vi se, skal hen grave nogle af dem fri. Stumper af træ, der er lagt ud, men stor omgang pløjer. Her er der meget dybt ned, der er simpelthen, det vil sige 30-40 cm under den resten af skoven, så det er ikke noget under, at der bliver samlet regnvand her. Her, lille bitte sø, og her er ret dybt. Der kommer cirka halvvejs ned, lige til mine bremseklodser. Her kommer vi ud på hestesporet. Det var så det første stykke. Kommer det andet stykke. Her starter vi med også et sted, der er blevet meget bredt efterhånden. Så store huller, der skal udfyldes. Kommer lige en modkøb. Nej. Godt at se, at der er nogen, der kører igennem. Det kan I se, at ude til højre side er der højt. Og der er faktisk rimelig lavt på den anden side af sporet. Her er det muligt at dræne vandet væk og ned til siden. Samme gælder det her stykke herover, hvor der faktisk er forholdsvis nemt at kunne dræne vandet af lige der. Det burde ikke være noget problem at få drænet her. Ikke noget behov for brug. Her er smalle huller, der lige skal udbedres. Ellers ser det ikke så slemt ud. Her har vi et stykke, der ligger lavt i forhold til meget af det omgivende. Til gengæld er det forholdsvis tørt, undtagen det store hul, hvor vi kan se, at der er blevet gravet meget ned. Jeg tror faktisk, det vil hjælpe sig. Der er mulighed for at dræne en lille bit smule af til højre. Men der skal i hvert fald fyldes en del på og laves en løsning hen over den store følge her, selvom der slet ikke er særlig dybt.
Her skulle vi prøve at undgå. Kør lidt tilbage. Her skal vi prøve at undgå at ødelægge træets rødder, og eventuelt finde en løsning med nogle sten for at beskytte trærødderne. Stort langt smattestykke, det bliver bredere og bredere, og det dræner. Muligvis kan det drænes ned til venstre, så man kan køre i højre side i den øvre del. Det kræver, at man får fyldt ud og sat nogle sten for at understøtte det, så vandet kan løbe væk, og man kan køre op i højre side af sporet. Her. Fint smattet sted. God mulighed for dræn ud til venstre. Højtliggende ved højre, så vi skal have mulighed for, at vandet kan løbe væk fra højre side og igennem sporet. Det er faktisk ikke så slemt, men det er blevet kørt meget. Her, et lille hul. Også mulighed for at dræne af. Det synes jeg, det skal gøres. Lægge sådan nogle sten måske, for at få det hævet lidt. Og så smide noget grus på. Jorden er fast nedenunder, så det er ikke noget problem. Her. Også. Nu begynder det at gå lidt op. Nu begynder at blive mindre smattet. Og stadig mulighed for at komme forbi. Højt til højre, lavt til venstre. Her, meget smattet, men der er meget højt. Det burde være muligt at fylde lidt grus på, hæve sporet lidt. Kommer vi op igen til Prinsesseplasterbroen. Her virker sporet rimelig okay, og der går meget, meget stejlt ned til venstre side. De små pytter her kunne bare smide sig grus i. Jeg tror, det vil hjemme sig. Så kommer vi med Trine vejene og ind på sporet, som der her er blevet helt smadret af alt for meget kørsel, skovrydningsmaskiner. Vi skal have jorden væk på, se om vi kan dræne det væk her. Det her stykke. Her er der altid smudret ved den mindste regn, selvom det går ned. Og så er vi nede ved Prinsesseplasterbroen. Vi kan se nedkørslen her. Der samler sig en masse mudder, hvor at skormaskiner har kørt. Vi skal have fundet en løsning på at genetablere det spor, der er. Der er nogle store steder, der kan samle sig mudder. Vi skal have gravet nogle drænrør. Det kan blive meget svært på grund af rødderne. Nu må vi understøtte det med sten, for at få det hævet, så vandet kan løbe over stenene og ned igen. Ned til det underliggende område. Så kommer vi til et stykke, hvor det deler sig. Her lå broen på et tidspunkt. Der er lidt smallere over end herhen, hvor der er lidt højere til gengæld. Hvis vi kører herhen og kigger, kan vi se, det er et meget lavt liggende område, fyldt med trærødder. Det vil blive enormt besværligt at få lavet en sti, medmindre man laver en bro over hele stykket. Der er ikke mulighed for at dræne vand væk derfra, for det ligger så lavt. Vi skal over til den anden overgang. Kan vi se den nyanlagte bro, hvor jorden simpelthen er blevet pløjet fuldstændig væk. Ja.
Og det var ikke længe før jorden den er forsvundet ned i hullet. Det kunne godt virke som om, at det her sted skal lægges om for at komme væk fra jorden her, for den samler rigtig meget mudder. Så vi her, masser af smat. Her vil være et godt sted at lave en bro, hvis man ikke skal omlægge sporet til et andet sted. Kom et andet sted fra. Der er flere spor, man kan vælge, hvilket også bliver gjort, desværre. Jeg deler sporet så en gang til. Vi har faktisk 3 spor. Kører side om side. Alle sammen voldsomt smadret, fordi terrænet slet ikke kan klare, at der bliver kørt her. Som vi kan se, jorden er blød, og man synker lige ned. Rigtig dejlig blød jord. Og her deler sporet sig igen. En lille omvej for at undgå plører. Der er simpelthen så blødt her. Det er nærmest ikke til at køre. Og kommer vi op på bakken. Og et dejligt hop her på et tidspunkt, som der er forsvundet, desværre. Vi krydser hestespor. Det er et stykke med meget mudder. Og I kan se vores ude til højre gule plastikstykker, hvor skovarbejderne har kørt. Og hvor nogen er begyndt at køre over for at køre deres spor. Der er rigtig blød mudderjord. Der kommer vi til et stykke, som I kan se kørt igennem med skovrydningsmaskiner, som der har fået til at dykke længere ned. Her er rødderne simpelthen blevet blottet på træet, og de bliver ødelagt, når man kører over dem. Her kunne også være et godt sted at genetablere sporet. For at finde den originale linje, som der kører ind til højre. Her går vi ned igen. En plads til den her vej. Her har vi stien, som der kører op til Harskov hus. Jeg kan se, der er kommet et nyt spor. Nyligt. Ind til højre, hvor folk er begyndt at køre udenom. Og ødelægge de nye birketræer. Det er ærgerligt. Det er ellers fin mulighed for at køre igennem her. Der er ikke så dybt. Her trænger der til en bro. Der er ikke rigtig nogen mulighed for at dræne vandet væk. Du kan se, det ligger lavt. En bro henover vil være løsningen nok. Kommer vi til meget lavt liggende stykke. Det er plører, kluder, mudder. Men kunne
kunne eventuelt lave en bro henover, igennem hele stykket. En bred bro, for at undgå at folk kører udenom. Her er der en fin opkørsel, desværre er der begyndt at samle sig masser af mudder, men det er uundgåeligt sådan et sted, desværre. Her er nedkørslen. Vi går hen til at kigge ned. Rigtig sjov nedkørsel, men ikke når der er mudder for neden. Vi kan se hvor meget erosion der sker her på siden. Også et muligt sted. Laver lidt sjovt. Få drænet vandet væk. Så ud som om der er lidt plads. Når man kigger her ud til venstre side. Graver væk. Godt være fint sted. Får du lavet godt igen. Det er ikke så stejlt længere som det plejer at være. Al jorden er simpelthen væk. Så. Og her. Dejligt stort blødt stykke. Nem mulighed for dræn ud til venstre. Der skal sådan set bare et spadestik til et par gange. Lige her fremme. For at få vandet til at løbe væk. Smid noget jord på, få det hævet lidt i terræn med det andet, skulle det ikke være noget problem. Få det fint igen. Det samme herinde. Smid lidt jord på, få det op i, smid noget grus op i højde, så undgår vi alle hullerne. Der er sådan set faktisk ret tørt lige her, dejligt. Masser af trærødder. Helt sjovt sted. Køl. Ja. Sted man kan få god fart på. Alternativ. Drænet vandet væk. Lavet et lille hop. Lavet en lille bro. Så er der mulighed for at køre udenom. Yes. Dejligt sjovt sted. Her plejer man at kunne hoppe. Det er desværre ikke muligt. Det er kørt væk. Der er ikke noget at hoppe af her. Ja. Kommer vi til de meget værre steder. Lavt liggende. Mulighed for dræn. Prøv at se, der ligger en å lige til venstre. Højre side. Terrænet er lidt højere liggende. Det er muligt at kunne få hævet sporet lidt. Drænet af. Her. Meget fladt stykke. Meget vådt. Bredt. Dejligt smattet. Her kommer vi til en labyrint af stier. Og igen her. Masser af mulighed for at vælge sin sti. Desværre ikke den rigtige. Den eneste vej igennem. Du kan se, den ligger lavt. Men ude til højre kan man dræne vandet af. Så man fylder op. Laver en sti igennem. Bedre opmærkning på træerne og vise hvor det røde spor ligger. Her, ude for et sjovt lille hop. Træroden. Og igen. Her. Sporet. Dejlig mudder. God mulighed for dræn. Graves. Lægges drænrør. Sporet skal hæves, hvor man nu gerne vil have det ligge. Skal vi køre ind om træer, udenom træet. Her, masser af muligheder for at køre
alt for bredt. Igen her. Rigtig mange muligheder for at køre. Helt ødelagt, helt smadret. Den ligger meget lavt til venstre. Mulighed for dræn. En bro over. Her har vi spor til højre, til venstre, lige ud, ind imellem alle træerne. Hvor fanden er det originale spor henne? Dybt. Og så dybt med at fikse en våd sok. Kommer vi op her. Her. Masse mudder, der bare lige skal gå os væk. Fylde til grus på. Og her. Igen. Det har vi lavliggende sted. Bare kom. Hvad? Ja, men jeg er ikke alene. Jeg optager bare lige. Man burde ikke køre i det her knuder. Det kan sporet ikke holde til. Det kan ikke holde til, at man kører i det. Jeg har ude for at se, hvor meget der er blevet ødelagt. Derfor jeg optager. Så. Okay. Det er ikke med sådan nogle små tynde dæk. Så. Ja, men de har nok bare standard dæk på.